salami snacker. Det smager så godt. I'm gonna take these. Du bliver ved med de der pølser. Altså, du må da godt tage nogle, hvis det er det, du vil have som snack. Ja, men det smager virkelig godt. Okay. Hello, guys. Ej, jeg vidste ikke, snøfler, de lavede træstammer. De har også lavet snøffelkiks. Men de OG snøffler, det er så bedst. Skulle du kende hopnop? Nej, tak. Men jeg håbede, de havde sådan en Oreo, men hvor de er sådan en der også slags. Men det har de ikke. That's just sad. Der er en masse her. Det ligner sådan et eller andet, man putter i vasken. Ja, det er de her, de er sygt. Jeg synes ikke rigtigt, der er noget, jeg sådan gider at have. Indtil videre har vi nærmest ikke fundet noget sådan snacks, men jeg har vindruer. Find some chaps. Kanonkugler. Ew, jeg hader ostepops. Det smager så dårligt. Og lige hun valgte sour cream chaps. Jeg skal have sådan en her. Kinder Joy. Jeg elsker dem. Dem fik vi altid, da vi var på ferie. Altså, jeg ved ikke, om de her smager godt. Fordi det er med hvid chokolade, men de er sådan originale, så gode. Oh, Twix. De her, de er gode. Den tager jeg. Let's see the view. Okay, så vi har min Twix, så har mig og Holly begge to en Kinder Joy. Holly har sådan en her Miller. Så har Holly sådan en her lakrids en. Holly har en sour cream and onion chips. Og jeg har nogle vindruer. Nu er vi hjemme. Ew. Pisse! Ej, hvor er min rotte. Det er fordi, hun har været ude i regnen, tror jeg, så hendes ansigt er blevet sådan helt zoomet tilbage. Nej, det skal ikke se dumt på mig! Au! Hvad skal vi have i aften? Pizzeria! Jeg tror bare, jeg skal have en number one, for det er bare en normal margarita. Fordi at jeg er vegetar, så jeg kan ikke rigtig spise noget med kød. Vegetarpizza, så er der mozzarella, ja tak, hvidløg, ja tak, paprika, ja tak, friske tomater, ja tak, ost, ja tak, artiskok og løg. Så jeg tror bare, jeg holder mig til en margarita, fordi jeg synes også, det smager ret godt. I kind of want pommes. Pommes frites. Ew! Hvad for en burger er det, jeg plejer at få? Er det ikke en cheeseburger, tror du? Ja, jeg skal have en lille pommes frites og en cheeseburger. Det er først, den kommer. Og så snuser du til den! Som om den, de dufter bedre. Nej, okay, det kan jeg ikke engang lukke til. Okay, så gør det. Ej, men så sparker du mig bare. Nej, gør jeg ikke. Nej! Ej, det var fedt! Nej, kom op, så skal vi knække til her. Ew! Altså, der var... Jeg var så tæt på at blive sparket i hovedet. Vi er opdateret! I'm just watching my own TikToks. Gå ind og følg os på TikTok. Jeg tænker også, når vi skal ud og skate i dag, hvis at det altså ikke begynder at regne, så skal vi også lave en TikTok der. Så er der party! Du cringe. Ja, jeg ved det godt. I virkeligheden er jeg jo bare en noob. Du er level 1000. Nu er jeg en 2. Med hjertet splittet. Hvorfor skal du lægge sådan nogen på? Don't you dare disobey me, Coraline. Det var mega dårligt. Sorry. Jeg tror, at vi vender tilbage, når vi skal have aftensmad. We got our food. Ah, hvor varm. Der er en myg. Snasken. Bare dask den en over. Åh, du fik den! Jeg ved godt, du vil have pizza, men du får det altså ikke. Vi er blevet færdige med at spise, som I kan se. Her om cirka 10 minutter, så tager vi ud og skate. Og det laver 80% regn. Hele dagen. Jeg tror, jeg er syg, for jeg er så svimmel. Og mine venner spørger mig. Har du styr på det shit? Så jeg tager lige mit skateboard, fordi vi har altså besluttet at tage ud og skate alligevel, selvom at det regner. Og så må vi se, hvor meget vi kommer til at skate. Jeg tror ikke, at vi kommer til at tage sådan en så lang tur, som vi sådan normalt ville have taget. Advarsel, jeg er totalt dårlig til det her. Nu gør jeg det sådan lidt noob-agtigt. Jeg tager skateboardet op, og så løber jeg hen til hende. Jamen, jeg er for langsom! Okay, nu skal vi ned ad den her bakke, så vi har tænkt os at sætte os på det. Take my hand and come with me! Vi trækker hinanden. Okay, vi holder i hånden. Fordi så går det ikke helt galt. Det går freaking hurtigt! I don't like this. Jeg tror ikke, jeg har nok fart på.
Jeg tror ikke engang, jeg når derhen. Hold i! Hjælp mig! Jeg har ikke nok fart! Ja, den er våd. Kan du ikke også lige se, at min røv er våd? Lækker klam røv. Er den? Så nu har vi tænkt os at lave vores snacks, og så skal vi herhen i stuen, og så skal vi altså se Cholet and the Chocolate Factory. Jeg skal have nogle vindruer, så skal jeg have en hvid Twix, og så skal jeg have en Kinder Joy. Jeg har de her makaroner. En dime, en mellow, en Kinder Joy og nogle sakner og en iced tea. Yeah. Og jeg gider altså ikke til at vaske dem, så det bliver bare som det er. Hey, så her har vi min lille snackskål. Holly, hun skal sidde her. Jeg skal sidde her, så her der har vi mine snacks og Hollys snacks. Og så skal vi altså have fået tændt for Netflix, og så skal vi altså se Charlie and the Chocolate Factory. Når du skal hjem igen. Når du skal. Jeg føler, at det er sådan, de vil danse. Ja. Nu er vi lige blevet færdige med filmen, og klokken den er altså 9:30. Det er altså vores far, der plejer at gå ud med hunden her klokken 9:30 eller sådan cirka. Men han er jo ikke hjemme, fordi vi er alene hjemme. Så vi skal altså ud med Basse nu, og det er altså helt mørkt udenfor. Skal vi ud og gå ture? Ja, yeah, du bliver altid så glad, når man siger, at vi skal ud og gå tur. I am ready. I got my big ass jacket on. Det er altså bare helt mørkt. Der er lige lidt lygtepæl hernede af. Oh, stop, Emily. Jeg kom til at masse en snegl. Oh God, jeg troede, det var en frø. Klokken den er 10:30 nu, og der kommer ikke til at ske så meget andet nu. Jeg skal altså bare til lige at have mit makeup bag, børste tænder, og så tænker jeg bare, at jeg lige vil sidde med min MacBook, måske se noget Netflix eller et eller andet. Så det var altså alt for den her video. Jeg håber sindssygt meget, at I nød den. Jeg synes i hvert fald, at de er mega sjove at lave de her videoer, hvor jeg ligesom vlogger. Og så synes jeg, at det er ekstra sjovt, når min lille søster også er med. Fordi jeg føler nogle gange, det kan være lidt kedeligt, hvis man bare laver en vlog selv. I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvis at I vil have en part 3 måske. Fordi nu har vi ligesom lavet to af de her alene hjemme vlogs, hvor jeg ligesom er alene hjemme med min lille søster. Så det kunne være, at hvis der er en dag, hvor vi skal være alene hjemme, så kunne jeg måske lave en part 3, hvis det var noget, I synes skulle være fedt at se. Så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video. Hej hej! Jeg tænkte præcis på det samme!